Er det i orden, jeg sidder sådan? Jeg har ikke noget sminke på overhovedet. Du har meget længe været meget privat om det her, så det er også vigtigt. Ja. Men nu har jeg lavet en film om det. Vi skal skilles, fordi at far han gerne vil være en kvinde. Far vil gerne skifte køn, fordi han føler sig som en kvinde. Det kan man da ikke bare selv bestemme. Nej, det kan man så lidt alligevel. Så jeg kan huske det, da vi fortalte det til jer. Og den scene er jo fuldstændig som den faktisk er i film, ikke? Som en utrolig svær ting at fortælle sine børn, ikke? I min forståelse af verden, ja, som 11-årig, var det ligesom, men vi kommer jo til verden i et køn, og så, ja, er man det. Og det har så ligesom været, når Gud bestemmer. Ja, ja. Altså, og det slog mig jo helt ud. Ja, ja. Den bemærkning. Ja. Altså, det gør det stadigvæk i dag. Ja, det gør det. Ja. Men så fortsatte du med, altså, fuld den tanke op med at sige, jamen, du synes faktisk, at Gud er ond mod mig. Var det næste, du, okay, sagde? Så tænkte jeg, hop. No. Ja. Ja. Og det synes jeg, det... Det her, det var faktisk, det var lige der. Ja, det var faktisk lige... Ja. Her, det var der, da vi var i New York. Der, det er nok der omkring, hvor jeg har været flov, okay, over dig. Jamen, der er man jo flov over sine forældre. Ligegyldigt hvad. Ligegyldigt hvad, Danny. Ja. Så, ja. Når ens far så ovenikøbet er kvinden, så det... Men det er jo det der, ikke? Altså, at det er lige pludselig alting, der ændrer sig. Jo, det er klart. Altså, det var ikke bare, at du blev kvinde. Det var at flytte og sælge sommerhus og skilsmissen, ikke? Alle de ting, som havde været alle jeres normale hverdag, livet det røg indtil det her. Ja. Jeg husker, jeg sad deroppe på taget. Did you see how the waiter looked at you? No, he did not. Oh, yes, he did. He did? Yeah. Agnete, kampen starter altså lige om lidt. Skat, vil du godt lade være med at stresse over den kamp? I think when it comes to football, me and your mother are really idiots. Vil jeg godt sige til hende, du ikke er min mor? Skat, vil du godt lade være med at lægge den her aften for mig? Må jeg bede om din tallerken? Det er jo scenen fra Meribel, nærmest, ikke? Ja. Altså, jeg ved faktisk ikke, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert i den situation. Mm-mm. Konflikten har jo nok været, at det, der var rigtigt for dig, var ikke det rigtige for mig. Mm-hmm. Altså, at vi havde forskellige behov i den periode. Ja. Altså, når ens børn føler svigt, så er det for livet. Selvom det er 20 år siden. Og for os i dag kan det være, jamen altså, vi tænker måske ikke på det til dagligt, ikke? Men så vil det altid være, der vil være de svigt, de vil blive ved med hver dag. Ja. Er det koldt, Gert? Bade jeg uden BH på dengang? Ja. Nå, okay. Du grinede jo også en del, da du så den. Jo. Jeg synes trods alt, jeg griner mere, end jeg græd. Vi har grædt nok gennem tiderne, så nu er det tiden til at grine lidt over det. Og det har også været vigtigt for mig. Det er også noget, jeg tror, at jeg har fået fra dig, det der med, at sådan... Du har altid sagt, at man må gerne grine af sig selv, for eksempel, ikke? Ja, det. Selvfølgelig. Og I må gerne grine af mig. Hej, Emma. Hej. Hej, skat. Mm.
jeg savner dig. Hej. Kom ind, skat. Jeg har bare kage. Vi skal sidde herinde.